vi har blandt andet Sjællandspræmie, som i år blev fjordhest ved navn Emilia. Ja, og han er en ægte norsk fjordhest. Han er importeret fra Norge, og han er simpelthen med det røde bånd om halsen med ærespræmierne. Spændende, for nu har vi fået en ballon på banen, men hvis I synes noget, så tager vi det pænt. Hvilken nummer 2 er du røde? Jeg kender også nummer 2. Hvad? Jeg kan også godt lide den norske, en kopi af den norske. Du ser nordbakkerne. Du kan skynde dig, når du ikke kan fat i den der grønne ballon, der er flået over til hegnet. Hvis det kommer helt ud til hegnet, så slår du. Tak for det. Der er også en, der bliver der er vist nogen, der har hoppet af. Og så lykkedes det at få dem alle sammen rundt i ringen her i en stor cirkel. Husk nu stadigvæk ikke at klappe. Vi kan stadigvæk godt skue på mange. Der er stået af her. Går I ud? Nej. Så vi forsøger lige at få ro på resten, så vi kan få den sendt ud 2 og 2 her til sidst. Jeg kan godt lide, den der rigtig anden sidste derovre. Den der med den store røde kjole. Det skal nok lige have åbnet lågen derovre. Hvorhenne? Vi står der. Og de første, vi så skal sige farvel til nu, det er de 2 Sjællandspræmier. Det var Line. Så bliver det så præmier. Og nummer 3, vi har der, det er Gotlands Ros. Så går vi over i Wales Mountain Ponyer. Og så kommer Wales Ponyerne. Og så er det New Forest Ponyerne, dem der med de lille kjoler. Og så har vi 2 repræsentanter for Islænderhestene. Og så har vi 2 Connemara Ponyer. Og
så kommer der 2 repræsentanter fra Dansk Sportsforening. Og så kommer der 2 repræsentanter fra Haflingerne med overskud til at vinke. Og så har vi fjordhestene med Sjællandspræmiehængste. Så har vi 2 repræsentanter fra Flødskop. Og så har vi de 2 OX-araber, der går fint i takt og har prøvet det her i 16 år, mine damer og herrer. 2 repræsentanter fra sportsaraberne. 2 repræsentanter fra Oshaka. 2 anglo-araber. Så har vi 2 pinto-heste. Og herefter 2 repræsentanter for Palomino. Og den ene vil til synligheden ikke med ud, så hvis den anden lige venter lidt til den anden går frem. Kan du ikke? Så de lige føles ad, så den ikke bliver endnu mere, når nu begynder den anden også at blive utryg. Så føles ad, stille og roligt. Det er nemmere sagt end gjort. Så har vi 2 repræsentanter for USA-heste. Og herefter 2 amerikanske quarterheste. Og så har vi 2 repræsentanter for friserne. Og nu. Så har vi 2 knapstruppere. Og så har vi 2 repræsentanter for trafikheste. Så har vi en enkelt DB. Den anden måtte udgå. Så har vi 2 Frederiksborg-heste. Og herefter 2 repræsentanter fra Pura Larsa Española. Og så har vi 2 Oldenborg-heste. Så har vi 2 Tinker, også en overskud til at vinke. 2 nordsvenske brugsheste. Og så har vi de 2 tungere racer her til sidst. De 2 belgierheste og de 2 jyske heste. Lad nu være knap endnu. Det gik lige galt forleden dag. Så vent til de går. Så er der styr på det. Så skal vi bare lige noget med. De bliver simpelthen så glade. Og det blev så et tak for i år til Roskilde Pavilions Gave Ryttere.